Vi fortsætter vores rejse i det jyske på stranden her i Viksø, hvor bunkerne ligger. Siden filmen har kystlinjen rykket sig 140 meter, hvilket betyder, at de bunker, der lå inde på stranden, ligger ude i vandet. Og der har vi fundet Olsenbanden-bunkeren, og der kan man se, hvor meget under vandet den faktisk ligger, og hvor meget havet har ædt af den i løbet af årene. Det er kun toppen, der stikker frem, men man kan tydeligt se, at det er den rigtige bunker. Også her, hvor Egon står foran bunkeren, kan man faktisk se, hvor høj den er, og hvor meget den egentlig må ligge under vand. Nu hvor de har fundet bunkeren, skal de ikke vække for meget opsigt, så derfor tager de rundt i landsbyen for at hilse på de lokale. Og her kan man kende tårnet i baggrunden og husene på højre side. Her skal de så ind og hente skatten, og der skal Egon under vand i den meget, meget gamle dykkerdragt, og det ender selvfølgelig galt. Og så må Benny også en tur i baljen. Egon ender herude på den anden side, i bunkeren, og det her er filmet på Bunkermuseet i Hanstholm. Og der kan man også kende stedet her, og jeg vil sige, Bunkermuseet er helt sikkert et besøg værd, specielt hvis man vil opleve de her lokationer. På Bunkermuseet er der lavet en lille Olsenbanden-udstilling også med rekvisitter fra filmen. Om det er de originale rekvisitter, det ved jeg faktisk ikke, men man har lavet en sød lille udstilling. Her tror Kjeld og Benny, at Egon han er død. Og der kører de blandt andet op ad vejen her. Og fortsætter op ad grusvejen her, hvor de møder Egon op for enden. Og der kan man også kende huset inde på venstre side, her hvor de samler ham op. Det her var købmanden i Olsenbanden i Jylland. Og her er scenen, hvor de stjæler en togvogn fra de sorte huse i Akker. Og der er det skægt at se, at de samme huse ligger der stadigvæk og ligner stort set sig selv fra filmen. Og specielt den store sorte bygning i baggrunden er meget genkendelig. Og så kører Olsenbanden ud her forbi bygningen. Og man kan næsten se, hvor skinnerne har gået i gamle dage. Så kører de ind i bunkeren her.
her prøver de at bryde igennem væggen ind til der, hvor skatten er. Og så kommer bomben og gør arbejdet færdigt. Her er scenen fra hotellet. Og det er også her, hvor løjtnanten bestiller en dobbelt whisky for lige at klare nerverne. Her går Rico, spillet af Ville Rennow, ind i bunkeren. Og der er det meget tydeligt, at vi er det rigtige sted her. Og også modsat her, hvor Egon og Benny kører med vognen. Der bryder de ud igennem bunkerindgangen her. Og så kører de forbi de sorte huse i Akker igen her. Men det hele lykkes, og banden står tilbage med guldbarer og pengesedler. Men som Mads Femøre siger, han har nok nemmere ved at komme af med guldet, end de har. Så de deler op, så han får guldet, og de får pengene. Og det fejrer de selvfølgelig her på Krabbes konditori. Og der kan man også kende baggrunden fra stedet. Man må bare sige, der ligger ikke konditori mere. Der er bygget fuldstændig om. Der ligger en stor Føtex nu. Og så går Egon hen mod banken. Og der ligger stadigvæk sparekassen Thy. Og her får Børge så en pengeseddel, men spilder sodavand på den. Og da Yvonne prøver at tørre pengesedlen af, finder de ud af, at pengene er falske. Og der er Egon allerede gået i banken med pengene. Og så ved vi jo godt, hvor han ender. Det er på den her strækning mellem Harboøre og Tyboron, hvor Egon kører væk i politibilen og de andre i toget. Man kan kende kirken over i venstre side. Her slutter min rejse til Jylland. Jeg synes, vi fik filmet det meste, og jeg kunne ikke have gjort det uden de her to hunehoveder og hængerøve, der gad at høre på mig og køre mig alle stederne hen.